men tilbage til nogle videoer her på min kanal. Fokuserer. I dag skal vi lave en unboxing af et Canon EOS kamera 1200D. Bum bum. Så jeg har haft det åbent, fordi I skulle opdage det sådan. Så lad os da åbne og kigge. Det er sådan en smart lille kasse. Men ja, når vi åbner den, jeg lagde sådan lidt pulter til pulter ned i. Men der ser vi kameraet her. Med en de prøver så lige en snag. Og så lige i boksen der er der ledninger til noget et andet til overflader. Sådan en her til at skrue på her, tror jeg er ikke der, men nej, det skulle være og så sådan her. Og så var der det jeg stik med, eller det jeg købte med. Det er den der, så skal jeg bare ikke købe sådan en adapter, som jeg kan sætte ind i iPad'en, og så okay. Og så er der bare en hel masse brugsanvisning med, som der egentlig ikke er rigtig nogen der bruger. Men når I får købt sådan et SD eller et kort til iPad'en og det, så vil jeg selvfølgelig begynde at lave video om det kamera. Så hvis du kunne lide videoen, så giv det et like, og så ses vi en anden gang. Og til dem, jo, han er ude. Peace.